Nå, men jeg har altså fået en gæst i studiet, det er Morten Kortbæk, som er kommet her for at fortælle os lidt om letbanen. Ja, og når vi siger letbanen, så er det jo fordi, at du har jo indtaget en holdning over for letbanen om, at du synes, der er visse ting ved det her projekt, som ikke er godt, og det vil jeg godt have, at du prøver at sætte os lidt ind i, hvad det er for noget. Ja, jeg har jo arbejdet meget intensivt igennem 36 dage her i foråret for at få lagt letbanen ned, og det er faktisk brød frugt. Vi har jo fået ministeren kaldt i samråd efter meget, meget hårdt arbejde i over en måned. Var vi en gruppe, der forsøgte og med held faktisk og fik belyst de store økonomiske problemer, der er ved letbanen. Og så er jeg også formand for foreningen Grøn By med flere og flere medlemmer. Vi er knap 100 medlemmer nu, aktivt betalende medlemmer. Og så er der selvfølgelig tusindvis af folk, der har skrevet under på vores underskriftsindsamlinger mod letbanen. Okay. Så det, hvor lang tid har den eksisteret, den der forening? Og vi er jo lidt nye, det er jo ikke, altså det er jo en forening, som er modstander af et konkret projekt, så den har, jeg tror egentlig, skal eksisteret i under et år, og det er jo ikke, foreningen i sig selv er jo ikke noget mål, det er jo bare for at demonstrere, at vi er mange mennesker, og vi simpelthen må forene os i kampen mod det her meget, meget dårlige og fattigt, det fattige projekt, fordi kommuner og amter, og indtil i foråret også staten, slet ikke er interesseret i at høre om de bekymringer, som almindelige borgere måtte have. Så derfor har vi forenet os. Det lyder også meget godt. Jeg har ikke hørt om foreningen før. Det kom helt bag på mig, da du fortalte mig om det. Men lad os komme ind til det, det handler om. Ja. I har noget mod letbanen. Hvad er det, I har mod letbanen? For det er jo, altså dem, der er mange, altså dem, jeg kender sådan noget, de siger, jamen det lyder meget godt, og det bliver en ny form for transport. Ja, det lyder godt. Ja, og det skulle gøre, at trafikken den bliver nemmere at afvikle, og der er ikke de her busser, der kører i vejen hele tiden. Og, men det har du en anden mening om. Ja, altså nu er det jo desværre sådan, at letbanen er et projekt, som ikke er blevet særlig godt belyst af særlig mange. Det er simpelthen, man får den opfattelse, at det er en konkret emission, et ønske for de politikere, der står bag, ikke at fortælle særlig meget om det. I modsætning dertil, der står jo betalingsringen, som blev lagt frem som et valgløfte, man kunne stemme for eller imod. Og det blev belyst, langt de fleste mennesker ved, hvad betalingsringen er, og har taget en holdning til den. Men langt de færreste mennesker ved desværre, hvad letbanen er. Og det lyder jo rigtig godt, en letbane, der kører i Ring 3. Men de færreste vil kunne svare på spørgsmålet, hvor meget af kørebanen skal der egentlig tages fra til letbanen. Og det står meget, meget dårligt beskrevet i letbaneselskabets egen rapporter. Men der er så 11,5 meter af vejbanen, midterrabatten, som hele vejen fra Lyngby til Ishøj skal skæres fra. Og man behøver ikke at lave store, forkromede beregninger, der viser, hvor dyrt samfundsmæssigt det vil blive. Man kan bare se overordnet på det, at i Ring 3, der kører der hver dag 45.000 biler. Og hvis man og mange steder er den jo firesporet, og nogle steder er den tosporet med nogle meget brede spor. Hvis man skærer halvdelen af den vejbane væk, jamen, så kan der blive plads til meget færre biler. Det vil være en voldsom kødannelse, og vores egne beregninger viser, at der kan være 6.000 biler om dagen. Det er altså en markant forringelse af kapaciteten i Ring 3. Og nu vil de fleste så råbe op, nej, men I kan jo ikke selv beregne jeres lille gruppe og måle op mod den store arbejdergruppe i COVI, hvor mange biler der kører. Nej, det kan vi ikke, men vi kan give vores bedste skøn, og der findes ikke noget andet skøn end vores. Normalt så foretager så foretages der beregninger af trafikantomkostninger. Disse beregninger foretages, når man sætter en spunsvæg op langs Lyngby Motorvejen eller udvider Motorring 3, og har ret stor indflydelse på, hvor på året, hvilke timer i døgnet, hvordan man skal tilrettelægge arbejde, og om man overhovedet gør det. Men i letbane-eksemplet, der er der ikke foretaget nogen beregninger af trafikantomkostningerne, hvilket er en katastrofe. Bare spørg en uvildig inden for vejdirektoratet, så vil de ryste på hovedet og sige, hvorfor er der ikke foretaget det? Og det er der ikke. Og den bedste indrømmelse, vi har, det er fra den radikale ordfører, Andreas Steenberg, der til en mail til mig siger, ja, men der kommer jo flere køer. Der er jo køer hele tiden. Jeg kan ikke huske det nøjagtigt citat, men det er grove løjer.
Men forventer man ikke, at flere folk vil tage letbanen i forhold til at tage køretøjet? Jamen, der kører mange biler rundt derude på ringvejen, hvor der kun sidder en eller to passagerer i. Ja, det forventer man. Jo, det forventer man. Men hvis man skærer halvdelen af kørebanen væk, så vil det frafald af transport, det vil være så markant, at det kan ikke opveje sig, at der kommer et tog hver 5. minut. Det giver simpelthen sig selv. Man kan jo, altså, vores egne beregninger viser, at det er cirka 1 milliard kroner i minus i røde tal i samfundsudbytte. Altså der er røde tal samfundsøkonomisk. For de fleste trafikpolitiske forslag, der er der sorte tal. Altså der koster det selvfølgelig en del at bygge og ekspropriere og gøre plads til det her, til hvilket som helst nyt transportforslag. Men så senere hen giver det bonus selvfølgelig stor effekt, broer eller motorvej. Men det her, det giver røde tal selv på lang sigt. Hvis man ser på Letbanekonsortiets egne tal, så er der røde tal igennem hele perioden. Fra nu af og de næste 100 år vil der være røde tal trafikpolitisk. Der er nogle små fordele, kollektivt set, hvis man kigger på tallene, og det viser, at der er nogle bilister, som ikke vil skifte offentlig transport, med mindre at det er skinneborn transport. Det er altså rigtigt, der er en lille fordel der, men det kan slet ikke opvejes af det store minus, der er. Vi har lavet nogle billeder for at illustrere, hvor markant indsnævring af vejbanerne er. Dem har jeg liggende foran mig her, dem kan jeg god grund ikke se. Men hvis I går ind på Grøn By inde på Facebook, så kan I følge med, så kan I se, hvor markant indsnævringen af vejbanen bliver. Og det er altså efter vores bedste beregning. Der findes ikke andre, og det i sig selv er en katastrofe. Og vi vil selvfølgelig gerne modsiges. Vi vil gerne have, at der er nogen fra Letbanekonsortiet eller styregruppen, som modsiger, og så kommer med deres tal, fordi nu der er der ingen. Men der står i lovforslaget, at det skal være en 11,5 meter bred letbane, der skal tages af vejen. Og der har vi så målt op og taget billeder af vejstrækninger. Så kan man se, med gult er der markeret de striber, som vil udgøre begrænsningen af vejbanen i driftsperioden. Og så har vi med røde striber markeret den indsnævring af vejbanen, der vil være i anlægsperioden. Og det er monstrøst. Og det kommer til at have en massiv påvirkning. Selvfølgelig vil der være enorme kødannelser de første 8 år i anlægsperioden, og sidenhen vil der jo selvfølgelig også være kødannelser, bare den enhed mindre, men dog stadig kø. Sammenlignet med i dag, hvor trafikken faktisk flyder nogenlunde i Ring 3 i myldretiden. Så det her er altså slut med at komme fra til de normale trafikår. Der skal man altså søge andre, lægge pres på andre steder. Og det kan man altså se inde på vores Facebook-side Grøn By. Jamen det, man ser mest, når jeg kører med bil, det er, når vi kommer til motorvejs, der hvor man skal køre til og fra motorvejen, der plejer at blive kæmpe problemer. Ser jeg Gladsaxe, så der er der meget store problemer. Det er der også længere ude. Der ser man igen, at der holder bilerne kø, både for at komme af og for at komme på motorvejen. Men som jeg forstår på dig, så bliver der kun én kørebane i hver retning, eller hvad? Der vil være, som vi kan beregne det, så vil der være, vil det være snævret ind til en eller halvanden kørebane, hvor der nu er to eller to og en halv. De er jo brede, det er jo nogle dejlige brede veje, vi har vejbaner, vi har i Ring 3. Og det er klart, det er jo ikke gratis at sætte en letbane op, som også tager svingbaner. Det vil blive meget mere kø. Og jeg vil rigtig gerne have nogle officielle tal for ministeriet at lægge frem. Der har jeg ikke. Det findes ikke. Der findes en masse sminkede regnskaber, og så er der en borgmester, som, og det er jo også styregruppens leder, Karin Søberg Holst, som ikke interesserer sig for sådan nogle små ting. Faktisk så vil hun meget, meget gerne have, at projektet bare skal tvinges igennem så hurtigt som muligt. Og så har hun desværre en lidt bekymrende holdning til borgerinddragelse. Okay, hvor ved du det fra? Hvor? Hvad henviser du til? Jamen, generelt så udtaler borgmesteren sig meget, meget lidt. Og når borgmesteren udtaler sig, så kan der risikere at slippe noget ud, som hun måske bagefter måske ikke er interesseret i, kommer ud. Her i denne forrige valgperiode, der kommer hun til at sige noget. Der kommer til at slippe noget sandhed ud i et interview, som er givet til Traffic News. Og hvis man lytter godt efter, så vil man, høre en borgmester, som ikke er interesseret i at lave borgerinddragelse, fordi borgerne skal bestemme, om man skal bygge en letbane eller ej.
men hun er interesseret i at lave borgerinddragelse for at forklare borgerne, hvorfor politikerne træffer de beslutninger, de gør, når de træffer. Og så er hun interesseret i at få kørt projektet, få det rejst, få det bygget så hurtigt, som det kan lade sig gøre. Og jeg synes, vi skal prøve at lytte på hende på den her glade dag, hvor de sidder og skriver under på nogle papirer, en masse glade borgmester sammen, og så kommer hun altså til at sige det her. Ja, der går cirka 2 år, og det kan selvfølgelig lyde meget, og vi er alle sammen interesserede i, at det går så hurtigt som overhovedet muligt, men VVM-undersøgelser er meget vigtige, og vi har også i den forbindelse jo borgerinddragelse, og det er klart, at det tager tid, og det skal det også gøre, fordi folk skal føle sig hjemme, når vi træffer beslutningen, skal de også forstå, hvorfor vi gør det. Jeg synes, det er skræmmende, at vi har en borgmester, som vil have borgerinddragelse for at forklare folk, hvorfor at hun træffer de beslutninger, de gør, når de gør det. Og ikke spørger reelt folk, hvad er det egentlig, de selv ønsker, hvad er deres behov, og oplyse, oprigtigt tale om, hvad det er for et projekt, hun har tænkt sig at bygge. Hun siger her, på de her 22 sekunder, det er meget berømte klip fra Traffic News, at hun vil have hastet sin opførelse af letbanen igennem, og hun er flintrende ligeglad med, hvad borgerne måtte mene om det. Borgerinddragelse, det er til for at uddanne borgerne i, hvilke beslutninger hun tager, og så skal de bare rette ind. Det synes jeg er grove løje, og jeg vil meget, meget gerne debattere, og jeg vil meget gerne have borgmesteren i tale, men jeg har på fornemmelsen, at det er hun ikke interesseret i. Men kære Karin Søberg Holst, hvis du hører det her, så har du en invitation fra mig. Jeg er formand for Foreningen Grøn By, til at stille op i et interview, eller en direkte debat, fredag den 26. når letbanerapporten for Ernst & Young, den udkommer. Ja, og der skal vi love for, der vil vi godt være til stede, så vi vil også synes, det vil være altid, at vores borgmester vil komme til stede, så vi kan få hendes version af, hvad hun mener om letbanen. Sidst jeg har hørt om letbanen, det var på Gladsaxedagen sidste år, eller sådan noget, der lavede de et eller andet sådan, mere PR-stunt med selve letbanen. Ja. Og så har der været lidt omkring. Noget jeg godt kunne tænke mig at spørge om, hvad sker der ved alle de store trafikkryds? Hvad gør man ved letbanen der? Det er sådan, at letbanen, nogle krydsene skal den simpelthen stoppe for rødt lys i nogle perioder. Nogle steder skal den bare køre over. Og der står ikke sådan specifikt, specifikt i rapporten, hvilke lyskryds den skal stoppe ved. Der står bare, at den kan stoppe ved rødt lys. Og så nogle steder, så skal bilerne køre i trachererne, og nogle steder, så skal trachererne være adskilt. Det er dårligt beskrevet, og det er svært faktisk. Jeg tror også, hvis vi stiller et spørgsmål til, hvis vi piller 10 lyskryds ud, og så spørger, hvordan skal det fungere, så tror jeg, de vil have svært ved at svare på det selv. Jamen, jeg kan huske, i tidens morgen, der kommer jo med en ny plan for Gladsaxe, at man skulle bygge hotel midt i Bryde Rundkørsel, og man skulle have et nyt kulturhistorie. Det var borgmesteren dengang, Ole Andersen, han ville have sådan et prestigeprojekt med et kulturhus liggende ude bag Rådhuset. Og der vil man lave et hotel midt i Rundkørselen, og så snakker man om, at man vil bygge letbanen ned i undergrunden, sådan at den kører under Rundkørselen. Hvor mange år det siden? Ja, det er en del år siden. Det var da vi havde borgmester Ole Andersen. Men hvad sker der i rundkørselen så i dag? Jeg kan ikke svare konkret på de her små. Altså hvis man kan sige, der er rigtig mange borgere, som bekymrer sig om, hvad der skal ske lige præcis, om at rette for deres baghaver i Lyngby og Gladsaxe. Hvad skal der ske ved rundkørselen osv.? Det kan også godt se et problem, men jeg har specificeret mig sådan overordnet i, når det så bliver anlagt, er det samfundsøkonomisk rentabelt? Og jeg skal love for, at dem, der dykker ned i de konkrete sjeltank, der skal eksproprieres og renses op, eller der er problemer med viadukten i Lyngby, og der er det ene eller andet, tredje og fjerde. Der er rigtig mange folk, der får tæt tog lige i deres baghave. Der er masser af strukturer, masser af lokal små bykerner, som vil ændre sig. Det er rigtigt, og det er selvfølgelig et stort problem, men det overordnede problem ud over det er, at samfundsøkonomien for projektet i sin helhed, når det er gennemført, er dårlig. Den er bundrøden. Det er jo en del af det store transportforlig fra 2009 på 94 milliarder kroner. Og det er opstået i et magtvakuum efter amternes omlægning til regioner.
Og ja, det var nok aldrig nogensinde blevet gennemført, hvis det kun var det her lille projekt i sig selv, letbanen. Det er simpelthen så dårligt et projekt, at det ville blive lagt i graven. Men nu har jeg beskæftiget mig meget med sådan de flertal, der støtter projektet på Christiansborg, og de holder fast i den, nogle af partierne, fordi det er en del af et større forlis. Hvis man kigger helt ned i enkelt trafikkryds, så kommer man ikke så meget videre med at få blokeret for det. Det er ikke der, man skal finde... selvom det selvfølgelig er dybt ulykkeligt for de mennesker, der bor ved de trafikkryds og baghaver, som de får mavet op og får pløjet op, og hvordan rundkørslen kommer til at se ud, og hvad ved jeg, det er selvfølgelig et stort problem. Og det er klart, der har vi folk, der er meget dygtige og meget større eksperter i det overordnet se, end hvis man kigger kun på de store linjer. Og det her, det er en national, en landspolitisk skandale, at det kan lade sig gøre at få fedtet så dårligt et projekt ind i et forlig, og at det kan slippe igennem, uden at folk får en chance for at stemme for eller imod. Var der ikke noget om, der er et tilsvarende projekt? Er det i Aarhus eller i Aalborg? Jo, der er letbaner projekteret i Odense, Aalborg og Aarhus, og så vidt jeg er orienteret, så er der også en anden letbane, tror det er Aalborg, som også er faldet bort. Fordi at man kan sige, hvis man kigger på de store europæiske byer, hvor der også er letbaner, så er effekten af letbanen, det er, at man kan køre fra en forstad, og så slynge ind af en, ikke en ringvej, men altså en indfaldsvej, og så slynge ud igen. Det er jo sådan, det fungerer for eksempel i Bonn, eller, ja, eller hvad er det, Køln. Der er nogle byer i Europa, hvor det fungerer rigtig godt. Jeg tror både, der er letbaner i Bonn og Køln. Jeg har lige været dernede til noget messe. Og det, som er problemet her, det er jo en ringvej, som ikke slår det her smut ind til byen og ud igen. Og dermed så er det jo en helt anden løsning. Altså det, vi taler om her, en togbane på 27 km med 27 stop. Det kommer til at stoppe og køre og stoppe og køre og stoppe og køre hele vejen ned, og man kommer til at vinde, tror jeg, 7 minutter frem for at køre bus den vej ned der. Samtidig kommer man til at bruge ufattelige tonsvis af penge, som man kunne have brugt på meget, meget fornuftige ting i stedet for. Grunden til, at de vil have en skinneborn løsning gennem i Ring 3, så vidt som indicierne peger på, det er, at planloven tillader, at man kan bygge, man kan udvide sine bykerner, og man kan bygge langs en skinneborn, en offentlig strækning med skinneborn offentlig trafik. Og planloven tillader ikke lige nu, at Lyngby og Gladsaxe og Herlev Kommune osv. kan gøre det her. Men hvis de får det bygget, den dårligste og den dyreste løsning med de dårligste tog, bare det skinneborn, så må de udvide deres, følge planloven, deres bykerner. Og det er rigtigt nok, det er jo en gevinst for dem. Selvfølgelig vil det også medføre en masse gener, og i overordnet set vil det være selv med de udvidelser være et samfundsmæssigt minus. Men det er en katastrofe, at man, fordi man har en lov, forsøger at omgå den ved at lave en forfærdelig trafikpolitisk løsning, kun med det sigte at omgå den her lov. Og så er der selvfølgelig en masse mennesker, der tror, at det her det er en grøn løsning. Det er det ikke. Det bliver faktisk udledt mere CO2 med indførelsen af den her letbane, det står selv i loven, end vil gøre, hvis man ikke havde bygget letbanen. Planloven er nøglen til forståelsen af, hvorfor at de har gennemført det her, og forsøger at gennemføre det her projekt, for vi har stadigvæk nogle rigtig gode kort på hånden for at undgå, at det her vanvittige det udspiller sig i fuld flor lige ude i vores baghaver. Red Ring 3. Så vil jeg lige spørge dig sådan rent nysgerrighed, det her alternativet til en letbane, hvad kunne det være? For det vil jo nok alle sammen interessere, at der sker en eller anden løsning på ringvejen, men alternativ måde at blive transporteret på, hvad kunne det være? Der er jo lavet en alternativ analyse af BRT, det er Bus Rapid Transfer, altså en endnu stærkere busløsning, som er lige så god trafikpolitisk, ikke trafikpolitisk, men transport. Politisk. Da man kan transportere lige så mange mennesker, det er bare på gummihjul i stedet for på metalskinner. Og endvidere så er der jo den fordel ved, at hvis man indsætter de her BRT-busser, altså Bus Rapid Transfer System, at man kan flytte dem efter, hvor efterspørgselen på transport måtte være. Det er jo ikke sikkert, at det om 20 år, at der er det samme efterspørgsel på transport i Ring 3, og derfor så kan man jo omlægge ret billigt, sammenlignet med en letbane, hvor der ligger gravet ned skinner
Ikke? Og endvidere så kunne man forestille sig, at nogle af strækningerne kunne man jo indføre en metroløsning. Det kunne man faktisk, man kunne begynde at bygge metro nu, hvor det, inden at man lægger hele Ring 3, plaster den til med bygninger, så kunne man jo bygge metroen inden da. Og der vil man kunne komme langt, man kunne bygge flere stationer. Der er flere muligheder. Det her er den med afstand dårligste løsning, der er overhovedet. Ja, for man kan sige, at metro, den ligger nede i jorden, og på den måde så er den ikke med til at genere bilisterne. Korrekt. Men man kunne måske også gøre sådan ligesom i Storkøbenhavn, hvor man laver specielt busbaner på dele af området. For at sige. Ja. Her der lægger vi busdriften ud i den busbane for sig selv, så den ikke generer. Hvad med det? Jeg er ikke bekendt med den alternative løsning, men jeg forestiller mig, at det mener jeg at være sandt, måske jeg lige passe på, hvad jeg siger, men BRT-løsningen, der indgår der også busbaner. Men den er som sagt meget billigere, altså enormt billigere, altså helt forfærdeligt meget billigere. Vi kan lige nu bruge de der 400 millioner kroner, som Hestrup står og regionsborgmester Hestrup står og mangler til sit sygehus, som man kunne få ved at lave busløsning i stedet for. Men politikerne, som ligger langs ringvejen, er interesseret i en eller anden form for en skinnebåren løsning, så de kan få hul til at bygge, udvide deres bykaner, kerner, fordi de vil gerne omgå, kan man kalde det, planloven. Ja. Jeg hører på dig, der er meget stof i det her. Men for ligesom at runde det i dag, ja. Hvad vil I gøre ved det nu, eftersom borgmesteren har været samlet, og det er skrevet under på et fælles papir? Ikke? Det, der er skrevet under på, det er anlægsloven. Og den anlægslov er heldigvis blevet revideret, efter vi har haft ministeren kaldt i samråd, og stor ros til hans minister Hans Christian Schmidt, for at imødekomme helt saglige argumenter og ændre anlægsloven, således at der er kommet tre klausuler, for om det her projekt kan nå at reddes for at blive opført. Og det første, det er, at de her tre klausuler, det er, at den kommunale buffer, den økonomiske buffer, skal øges fra 15-30% af drifts- og anlægsudgifterne. Det er langt fra nok til at imødekomme de udgifter, der kommer, men det er altså et krav. Dernæst så er medlemmerne af Letbanekonsortiets bestyrelse blevet udskiftet således, at der nu ser et flertal af kritiske øjne i bestyrelsen fra regeringen, i modsætning til før, hvor det var med overvægt af kommunale og regionale politikere, hvilket er en glimrende udvikling. Og det tredje, at hele budgettet nu er blevet lagt i hænderne på en uvildig revisorgruppe fra Ernst & Young, som lige i disse timer sidder og beregner, om det virkelig kan være rigtigt med de her budgetter her. Så vi har stadigvæk masser af gode kort på hånden, og vi har selvfølgelig tænkt os at kæmpe for, at vi ikke kan redde Ring 3 for det her forfærdelige trafikpolitiske monster, som er ved at lægge sig ned over hele vejen fra Lyngby til Ishøj. Endvidere så har Anne-Grethe Foss, som jo har en høj position i Letbanekonsortiet, den 3. april i TV2 Løje i 1930'erne er kendt de første budgetoverskridelser på, hold nu fast, 800 millioner kroner. Det blev lige indrømmet i en bisætning. Hun var lidt presset i interviewet, men der var altså en kritisk journalist, som tog fat i Anne-Grethe Foss, som godt nok blev beskrevet som Anne-Grethe Holmsgaard i interviewet fejlagtigt, men hun hedder altså Anne-Grethe Foss og er vice, så vidt jeg er orienteret, vicepræsident i Letbanekonsortiet. Og hun har altså indrømmet de her forrullende kameraer, de her store udgifter, som endnu ikke er, og det er altså udgifter til tilkøb, det er at lægge kloakker om ledninger osv. Og til disse, dette ene punkt, som de har nu erkendt, der kommer der 7 andre punkter af udgifter, som ikke optræder i budgetterne. Og det skal de altså svare på, de her politikere, hvor de har tænkt sig at finde de her penge, som ikke optræder i de her sminkede budgetter. Så vi håber da, at vi kan få nogle svar for politikere, som står altså med, det er dem, der står med spaden og er klar til at grave hullerne og gøre det her trafikpolitiske, hvad kan vi kalde det, fatamorgana til realiteter, som bør svare selvfølgelig på, hvordan økonomien kan hænge sammen. Ja, der er virkelig noget til at falde på, Morten. Men jeg tror, vi skal slutte her, ja. Og så må vi vende tilbage på et tidspunkt, når der kommer noget nyt i sagen,
om ikke andet, så kommer det der møde, som fandt sted. Ja, altså, det er jo klart, at når Ernst & Young-rapporten udkommer fredag den 26. august, så vil der selvfølgelig være stor opmærksomhed omkring det, og se, hvor meget de kan imødekomme de budget, som kommuner og regioner har lavet. Og med de udgifter, som ikke optræder i de originale budgetter, lige pludselig er begyndt at optræde, det kunne være meget interessant at kigge på. Der vil selvfølgelig være en... jeg tror, at der vil være et forsøg på den forrige forligskreds om at dyste ned og bare se at komme videre. Men det bliver interessant at se de budgetter, som Ernst & Young de lægger frem. Og det vil være arrogant ikke at svare helt ærligt på de nye udgifter, som vi står med her. Og det kommer til enten at gøre ondt på de her politikere, som gerne vil have bygget deres store, forkromede præcisprojekter, eller så kommer det til at gå ondt på de borgere, som skal lide under samme. Skal det være en slutbemærkning? Det skal det være. Tak, at du kom i studiet, Morten. Tak selv, Peter. Det er godt. Hej.